Hvis man er ude en rigtig mørk aften langt fra byen, kan man være så heldig at se Mælkevejen som lysende bånd hen over himlen. Og øh, Mælkevejen er jo den galakse, vi selv bor i. Og skal man forstå Mælkevejen, er man nødt til at forstå de stjerner, Mælkevejen består af. Mælkevejen består af milliarder af stjerner. Så formålet de her foredrag handler om, hvordan vi kan forstå og studere, hvad der foregår inde i en stjerne. Så lad os se på en enkelt stjerne. Hvor så er en sol, som vi kan studere i stor detalje, studere stjernens overflade. Men hvordan kan vi derudfra få at vide, hvad der sker inde i stjernen? Og det er jo ligesom, hvis man ser et billede af jorden taget fra en satellit, siger det ikke meget om forholdene inde i jordens kerne. Så det, der er spørgsmålet, det er, hvad kan vi gøre for at studere det indre af en stjerne som solen? Det spørgsmål blev stillet allerede af en engelsk astrofysiker, Sir Stanley Eddington, tilbage i 1926, og han skrev, det virker umiddelbart, som om solens og stjernernes dybe indre er mindre tilgængelige for videnskabelige undersøgelser end nogen anden del af universet. Hvor teleskoper kan trænge længere og længere ud i rummets dybder, men hvordan kan vi nogensinde få sikker viden om det, som er skjult bag stærke mure? Hvilket instrument kan trænge igennem de yderlag af en stjerne og undersøge forholdene i dens indre? Og det spørgsmål havde ikke svar på, fordi han mente, at han forstod noget om fysikken i stjernernes indre. Og derfor mente han, at han var i stand til at lave modeller af, hvad der foregår inde i en stjerne. Så lad os se lidt på, hvad der skal til for at lave en model af en stjerne. Og det, der er kravet for en model, det er, at den skal være i ligevægt. Vi kan se, at stjernerne ikke ændrer sig meget hurtigt. Så der skal være balance mellem de kræfter, der virker i stjernen, og de kræfter, det er tyngdekræften, der virker på alt stoffet i stjernen. Og det bliver så afbalanceret af et tryk, der holder stoffet i stjernen oppe, sikrer at stjernen ikke falder sammen. Så skal vi have lavet energi i stjernen. Og det sker ved reaktioner inde i de centrale dele af stjernen, hvor temperaturen er meget høj. Og den energiproduktion skal så balancere den udstråling, vi ser fra stjernen, det lys, der kommer fra stjernen. Og det kræver så selvfølgelig, at der er processer, der kan transportere energien fra stjernens indre, hvor energien bliver produceret og ud til overfladen. Så det er sådan de fysiske elementer, der skal til for at lave en model af en stjerne. Og det, som så gjorde, det var, at han skrev de matematiske ligninger op, som beskriver de her processer, og dem kunne han så løse approximativt, og det er så også det, vi gør i vores dage på, på store computere. Så lad os lige se lidt på de betingelser, der skal gælde. Det er jo så trykkelige og energilige vægt, og energitransport. Og så øh, fordi vi har energiproduktion sker der også en ændring i stjernens kemiske sammensætning, sammensætning, og det skal vi så også tage hensyn til. Kernereaktionerne sker ved, at fire brintatomer smelter sammen til et heliumatom inde i centrum af stjernen, og så kan vi jo få den idé, at stjerner har kæmpe store brintbomber, fordi det er cirka samme reaktion, der sker i en brintbombe. Men ser vi på energiforholdene i en stjerne og i et menneske, altså her har vi et typisk menneske med en vægt på måske omkring 80 kilo, og en energiomsætning på omkring 80 watt. Altså hver af jer tilhører lyset cirka lige så meget som 80 watt per. Og det gør så, at energiomsætningen i et menneske er cirka 1 watt per kilogram. Solen, som eksempel på en typisk stjerne, vejer 2 gange 10 i 30 kilogram. Det er altså totalt efterfuldt af 30 nuller. Og udsender energi, der svarer til 4 gange 10 i 26 watt, så et fjertal efterfulgt af 26 nuller, og det gør energiomsætningen i solen af ca. 0,0002 watt per kilogram. Så jeg ja, er 5.000 gange så energisk, som en stjerne er per kilogram. Men stjernerne er meget tunge, og derfor kommer der selvfølgelig meget mere energi ud af stjernerne, end der gør mig. Så ud fra de modeller og vores beregninger, kan vi så beskrive, hvordan stjerner ændrer sig, når de bliver ældre. Her er en beskrivelse af solens udvikling, i et diagram, hvor vi har solens overfladetemperatur på den vandrette akse, og den mængde energi, der kommer ud af solen på den lodrette akse, sådan er solens nuværende energi er sat til at være en. Og der kan vi se, at da solen blev dannet, lyste den lidt mindre, end den gør nu. Og så er energiudsendelsen gradvist blevet øget, og solen er også blevet lidt varmere frem til det nuværende tidspunkt. Og det fortsætter så, at solen udsender mere og mere energi efterhånden, som den bliver ældre, når den er 10 milliarder år gammel, om cirka 5 milliarder år lyser den dobbelt så klart, som den gør nu, og følger vi så udviklingen frem øh, 11 milliarder år længere end nu, ja, så her har vi det diagram, vi lige har set, og det kan vi så øh, følge og se, at solen om cirka 6-7 milliarder år vil lyse 50 gange så meget som nu, og ikke ret længe efter det, næsten 1000 gange så meget som den gør nu. Og der er det klart, at der bliver livsbetingelserne på jordens overflade lidt besværlige. Så vi kan sammenfatte udviklingen af en stjerne som solen, og solen er en meget typisk stjerne, ved at sige, at den starter med at være lille og relativt varm, og så udvikler den sig og bliver større og større, og koldere og koldere, og det gør så, den bliver rødere og rødere. Indtil den til sidst bliver så stor, at den ikke kan hænge sammen mere, og smider stoffet i dyderdele dele væk, og så ender vi med det, man kalder en planetarisk tåge og en meget, meget lille varm stjerne i midten. Så det er jo en fantastisk historie så tror vi på den. Og der har vi jo så spørgsmålet, øh, er det her, er det en model, vi har lavet her, men, men, modeller er jo ikke bedre end den fysik, der er brugt i modelberegningen. Så modeller kan være løgn og forbandet digt, hvis ikke fysikken holder. Så vi har brug for, når, hvis vi virkelig skal vide, hvad der foregår inde i stjernen, har vi brug for målinger, der siger noget om, hvad forholdene inde i stjernen er. Og hvordan gør vi så det? Og der er vi jo så tilbage igen til Edmonton's spørgsmål. Hvilket instrument kan trænge igennem de yderlag af en stjerne, og undersøge forholdene i den indre. Så hvordan ser man ind i en stjerne? Og det gør man med lydbølger. Og det kender vi jo sådan set godt, fordi hvis vi skal se ind i et menneske, en smuk, ung kvinde som hende her, ja, så kan vi gøre det med ultralydsundersøgelser. Og gør man det, ja, så ser man, at der gemmer sig mit første barnebarn inde i maven på min datter. Så det at undersøge ting med lydbølger, det er noget, vi kender. Og det er så også det, vi kan gøre med stjerner. Stjerner står og svinger som musikinstrumenter. Der er bølger, der udbreder sig ind i en stjerne. Det her det er en model af sådan en lydbølge, der starter på stjernens overflade og udbreder sig ind igennem stjernen. Lydbølgerne bliver dannet ved stjernens overflade. Der er processer, hvor gassen bevæger sig meget kraftigt og de processer udsender støj, og den støj kan så blive forstærket og resonere, som man kalder det, med stjernens indre Og det kan vi jo så blandt andet bruge til at finde ud af, om vi har en stor stjerne eller en lille stjerne. Fordi har vi et lille musikinstrument eller en lille stjerne, så spiller den med høje toner. Og har vi et en stort en stor musikinstrument eller en stor stjerne, så spiller den med dybere toner. Så bare ved at se på tonehøjden af de bølger, vi kan se på stjernerne, kan vi få en idé om, hvor store de er. Bølgerne er udbredt sig ind igennem stjernen, og det er så er forsøgt illustreret her. Der viser, hvordan en starter på stjernens overflade, og nogle af dem går så næsten helt ind til stjernens centrum. Andre bliver bøjet af og kommer ikke så langt ind i stjernen. Og ved at sammenholde de forskellige målinger og de forskellige bølger, kan vi så lave en model af, eller en måling af, hvordan forholdene ændrer sig igennem stjernen. Og det har vi gjort for solen i stor detalje, fordi vi kan absolut lave meget nøjagtige målinger af solen, men vi kan også gøre det for andre stjerner, og det er det, vi skal snakke om nu i resten af forelæsningen. Vi er nødt til at se lidt på fysikken af sådan nogle bølger. Og der kan vi jo tage et andet eksempel på lydbølger og musikinstrumenter, der laver lyd. En pibe. Og her har vi sådan en ovlpipe, hvor luften strammer ind og laver igen støj, som bliver forstærket i ovlpipen. Og der er så forskellige svingninger. Der er en grundsvingning, der har en frekvens, som vi kalder ny, som er givet ved lydhastigheden, divideret med to gange ovlpipens længde, L. Og så er der en oversvingning, en første overtone, med en frekvens, der er to gange så høj, og en anden overtone med en frekvens, der er tre gange så høj. Og dem er der mange af, og den endte overtone har sådan en frekvens, der er en gange, så høj som grundsvingningen. Og vi kan skrive det som indgange en frekvensforskel, delta ny. Og delta ny, og det kan vi se her, den er givet som 1 divideret med 2L divideret med lydhastigheden. Og det er så den tid, det tager for en lydbølge at gå fra starten af overpipen hen til enden og tilbage igen. Og vi kan afbilde frekvenserne i sådan et diagram, hvor vi har hver frekvens markeret med sådan en søjle, der viser, hvor frekvensen er, grundsvingningen, den første overtone og den anden overtone, og det kan vi så fortsætte med. Det vi så ser i musikinstrumenter er jo ikke bare en enkelt tone, det lyder meget kedeligt. I vores blokfløjte, hvis vi prøver at analysere lyden fra blokfløjten, vil vi høre, at der samtidig er, er både grundsvingningen og overtonerne i gang. Og det samme gælder i, i i musikinstrumenter. Og det kan vi så afbilde igen ved at vise frekvenserne som sådan nogle søjler. Og vi kan høre tonerne fra de her musikinstrumenter. Så for at sammenligne ålpipen med en stjerne, så havde vi altså en formel, der sagde, hvordan frekvensen af ålpipen afhang af overtonenummeret nummeret N. Og det samme gælder faktisk for stjernerne. Stjerner stjerne er lidt mere kompliceret, fordi de er runde. Og der kommer så et, et nok ind af, hvad man kan kalde et overtonetal. Der kommer et andet overtonetal, der siger noget om, hvordan svingningen ser ud i stjernen. Og vi får så her igen en sammenhæng mellem frekvensen og de her to overtonetal, og igen med en frekvensadskillelse, som igen siger noget om, hvor lang tid det tager for en lydbølge at bevæge sig gennem stjernen. Og ser vi så på, når vi observerer svingninger af stjerner, ja, så er det ligesom musikinstrumentet, vi ser frekvenser, der svarer til alle de her forskellige overtoner. I det her tilfælde har vi observeret solen, og vi kan se, at der er et meget, meget stort antal overtoner, der er i gang i solen. Og de over øh, tonehøjden afhænger så af, hvor stor stjernen er, hvor stor solen er, om det er en lille stjerne eller en stor stjerne, men også af, hvordan lydhastigheden i detaljer varierer ind igennem øh, stjernen. Og det så det, vi kan begynde at bruge til at få en måde at se ind i stjernen på. Hvis vi kunne se de her lydbølger, nu kan vi jo ikke høre lyden fra stjernerne, fordi der er et tomt rum mellem os og stjernerne, men de lydbølger, vi ser på, der rammer stjernens overflade, får stjernens overflade til at bevæge sig, og de gør, at temperaturen varierer på stjernens overflade, og dermed lysstyrken. Og de lysstyrkemålinger kan vi så observere, og dermed se, hvad det er for nogle lydbølger, der er inde i stjernen. Og det kan vi gøre blandt andet med Kepler-satelliten, som blev sendt op for et, et par år siden. Specielt for at se efter planeter omkring andre stjerner, men Kepler laver meget, meget nøjagtige målinger af lysstyrken af stjernerne, og dermed kan den også se de her meget små variationer i lysstyrken, som kommer fra lydbølgerne, der rammer stjernens overflade. Og man kan sige, at hvad Kepler gør, er at tage stjernernes puls og se, hvordan de forskellige stjerner varierer, hvilke bølger der er i de forskellige stjerner. Og det er så illustreret her med forskellige typer af stjerner, og også stjerner, som ikke ligner solen ret meget, men for eksempel sådan en rød kæmpestjerne, som solen bliver til, når den bliver ældre. Så lad os prøve at se på nogle af målinger af stjerner, der ligner solen, foretaget med Kepler. Og her er målinger af et, hvad man kalder et dobbeltstjernesystem, to stjerner, der kredser omkring hinanden. Men det er stjerner, der minder meget om solen. Og igen kan vi her se på samme måde som før, frekvensen, og så markeret de her overtoner i stjernerne. Vi kan se, at den her stjerne, der ligger overtonerne ved lidt højere frekvenser, det viser, at stjernen er lidt mindre, den har højere toner end den her stjerne, men begge stjerner har frekvenser, der minder meget om solens. Og vi kan så gå ind og studere i større detalje øh, de her frekvenser, lave en forstørrelse, og se, at vi faktisk har et meget kompliceret spektrum af overtoner, vi har par af overtoner med en ganske lille adskillelse. Og det viser sig, at når man studerer teorien bag de her svingninger, at den her meget lille frekvensadskillelse afhænger af, hvor meget brint, der er blevet brugt til at lave helium af i centrum af stjernen, og dermed siger noget om, hvor gammel stjernen er. Altså den, den store adskillelse her mellem overtonerne, på samme måde som i orgelpipen, øh, siger noget om, hvor stor stjernen er. Så her har vi en måde at måle stjernens størrelse og stjernens alder. Så vi kan lære utrolig meget om stjernerne ved at studere de her frekvenser. Det her det er en stjerne, der minder meget om solen. Men de mest spændende resultater har vi nok fået ved at, gå, ved at se på stjerner, der ikke minder om solen. Nemlig de røde kæmpestjerner. Og der har Kepler lavet observationer af tusindvis af røde kæmpestjerner. I kan huske, at da vi snakkede om modellerne af solen, så vi, hvordan solen udviklede sig, blev større og meget mere lysstærk. Og det er så det, vi har vist her. Og her er så taget eksempler på målinger af svingninger af nogle af de stjerner øh, i forskellige aldre, eller forskellige udviklingsgrader. Det er her den mest udviklede stjerne, den største stjerne. Den har den langsomste svingning. Her har vist 20 dages svingninger her viser vi 10 dage svingning, så altså den her stjerne, stjerne, svinger cirka dobbelt så hurtigt som den her. Her er en stjerne, der er endnu mindre, endnu mindre lysstærk. Den svinger endnu hurtigere og endnu hurtigere. Og solen øh, svinger, her har vi perioder på et, et halvt døgn. Solen har perioder på 5 minutter, fordi den er en meget, meget mindre stjerne end, end, de stjerner, vi har her. Vi kan se lidt om størrelsesforholdet her. Den her stjerne er 10 gange så stor som solen. Så ser vi på de her stjerner, ser vi altså svingninger, som i og for sig minder meget om dem, vi ser i solen. Og det forventer vi også, fordi vi har de samme komplicerede gasbevægelser tæt på stjernens overflade, som laver støj, og den støj sætter sig gang i de lydbølger, som vi kan observere på stjernen. Men vi ser også en anden type svingninger. Og det kan vi se i den her model af stjernen. Det er en rød kæmpe stjerne. Den er måske 20 gange så stor som solen. Og i de yderlag kan vi se bølger, der minder meget om dem, som vi så før men inde i midten af stjernen har vi en helt anden type bølger. Med cirka samme frekvens, men en helt anden opførsel. Og der skal vi tænke på, hvad strukturen af sådan en rød kæmpe stjerne er. Det er en stjerne, der måske er 10 eller 20 eller 30 gange så stor som solen. Den vejer cirka det samme som solen. Så det vil sige, at stoffet i de ydre dele af stjernen er ekstremt tyndt. Men i midten af stjernen er der en meget kompakt kerne. Det er den del af stjernen, hvor alt brint er blevet lavet om til helium, og det har trukket sig sammen. Så man kan forestille sig stjernen som en kæmpe stor kugle af øh, skumplast. Og i midten af den kæmpe store kugle af skumplast er der så en lille bitte marmorkugle. Og det vi ser her, det er svingerne i marmorkuglen. Som et lille signal, der ligger oven i de svingninger, vi ser, der svarer til de svingninger, vi har i solen. Så vi kan se det observationelt igen ved at se på frekvenserne som øh, funktion af overtonetallet. Her har vi, det ser lidt rodet ud, der er en forfærdelig masse overtoner her. Her kan vi se den lille adskillelse, vi også så i, i stjernen, der vinder om solen. Men ser vi så på den øh, her frekvens, så kan vi se, at der er nogle små frekvenser tæt, lige øh, tæt ved den. Og her har vi en frekvens i midten og nogle frekvenser tæt på den. Og de frekvenser, vi ser her, de, de kommer fra marmorkuglen i midten af skumpladskuglen, fra den meget kompakte kerne. Og ved at måle forskellen i frekvens mellem de her tørpe, får vi information om, hvad der sker i midten af den her røde kæmpestjerne. Så hvis vi ser lidt nærmere på strukturen af de røde kæmpestjerner, så sagde jeg, at stjernerne får deres energi ved at lave brint om til helium. Og det gør de røde kæmpestjerner også. De røde kæmpestjerner har fået en kerne af helium, hvor brinten er brugt op. Men omkring det er der stadigvæk et lag, hvor der kan foregå fusion af brint til helium. Og det er så, hvad der sker i nogle af de røde kæmpestjerner. Men der er andre røde kæmpestjerner, hvor den her heliumkerne har trukket sig yderligere sammen og blevet varmet op. Varmet så meget op, at temperaturen har nået op på ca. 100 millioner grader Kelvin. Og ved den temperatur, kan helium begynde at smelte sammen? Og det der sker der, det, det er, at tre heliumkerner smelter sammen og bliver til en kulkerne. Så på overfladen ser stjernerne ens ud, men øh, de har en helt forskellig infrastruktur. Og det der så er et spørgsmål, er, hvordan kan vi se forskel på de stjerner? Og det kan vi ved at se på de her svingninger af stjernerne. Og øh, her er så vist, og det er et lidt kompliceret diagram, men det er vist at mange af de stjerner der er observeret med Kepler. Og øh, hvad man har gjort her, er at måle den lille adskillelse, der var mellem frekvenserne. Og nogle af dem har en, en lav adskillelse, og nogle har en høj adskillelse. Det med den lave adskillelse, ja, det er dem, hvor der kun er brintforbrænding, brintfusion. Det med den høje adskillelse, er de stjerner, hvor der både er brint og heliumfusion. Så hvad vi gør her, det er at se at jeg er ikke nok med, at stjernen har den her lille marmorkugle i midten, lille heliumkernen. Vi kan også se, at nogle stjerner har bare marmorkuglen, i andre stjerner er der et hul i midten af marmorkuglen. Og det ser vi bare ved at se på overfladen af den her skumplastkugle, som vi har observeret. Så enten som spørgsmål var, med hvilket instrument kan vi trænge igennem dyderlag af en stjerne og undersøge forholdene i den indre. Og svaret, som vi har set nu, det er, at vi kan gøre det ved at se på stjernesvindinger. Vi studerer stjernesvingningerne, og med Kepler kan vi studere stjernesvingninger af tusindvis af stjerner. Kan vi få en meget præcis mål for forholdene i stjernens indre og dermed en meget god tjek på om vi rent faktisk forstår fysikken hvad der foregår inde i stjernen. Og her taler vi om fysiske forhold som er langt, ligger langt langt ud over hvad vi kan lave i laboratoriet. Så ikke nok med at vi forstår stjernerne bedre. Vi kan også lære noget om fysikkens love som vi ikke har nogen mulighed for at teste på andre måder. Så derfor følg med i, hvad der foregår med Kepler. Det bliver meget, meget spændende, de resultater, vi får de næste år fra kepler -satelliten.